Nothing is real, still you are here with me now. Don't know what you feel when you're dancing in the street now. I'm tainted and broken, angry and sore, wasted on cocaine and constantly bored. Still all your loving and hope to get caught. I'm eager your dreams and I'm not what you thought. Altså, Chad. Hvor fanden er vi henne? Hold kæft, nogle venner du har, mand. Jeg har aldrig været med til noget lignende, mand. Det er jo fuck, det er en kraftig og klam om pålammet, jeg har opstået til. Hvad laver han der? Der er bundet fast i stolen derinde. Har jeg knippet den? Det ved jeg kraftigt, vel ikke? Du har prøvet at spørge. Er din telefon, der ringer? Åh, gider du ikke lige tale? Det er Simone, der ringer. Hun har ringet 47.000 gange. Det er Fætterlejens telefon. Det er Uffe. Ja. Ja, om 2 sekunder, så får du ham. Hej, skat. Ja. Ja, helt stille og roligt. Det er løgn. Er klokken så mange? Jamen, jeg ved, at vi sidder og hygger og spiser lidt brunch og... Må du være, jeg skynder mig lige ud og siger farvel, skat. Så kører jeg alt, hvad jeg kan. Okay? Jeg elsker dig. Ja. Er du okay? Skal du hjælpe? Giver du ikke hjælpe med det her? Jo. Kan du ikke bede mig at tage mig op der? Hvem fanden har lavet det her? Aaaaaah! Ja. Shit! Hvor fanden vi forlod sig af hende? Simone går sindssygt amok. Det er et afstykke. Det må være hende. Tror du ikke det? Det må være hende. Det må simpelthen være hende. Hvad fanden er det? Det sker mig ikke. Det er så tydeligt, det sker mig ikke. Hasse, du kan ikke lige prøve at hjælpe mig. Jeg har mistet min ring. Kan du prøve at hjælpe mig med at finde den? Jeg hader simpelthen at lede. Det kan du så ikke hjælpe mig med at blive låst op. Jeg aner ikke, hvor nøglen er henne. Det må du sgu da vide. Det er dig, jeg har låst mig fast. Prøv at Frederik. Tak for en fantastisk aften, mand. Jeg skrider nu ikke. Vi ses det pludselig. Kan du ikke lige prøve at hjælpe mig med at finde ringen? Jeg kan simpelthen ikke finde den. Der er ikke noget, jeg heller vil. Jeg har bare ikke tid. Jeg kan ikke finde den. Heller ikke med. Køb en ny for fanden. Hey, er lige der. Hvor? Nøglen. Katastrofe, det her. Oh. Prøv at høre, jeg tror ikke, den er her. Den må være ude hos Lina. Det kan ikke lade sig gøre. Jeg tager aldrig den ring af. Det er simpelthen umuligt. Det må du have gjort, når du lavede med gips. Prøv at høre, jeg skal lige vente derud. Skal vi ikke bare køre det ud sammen?
Hvor er mit tøj? Fuck, det ligner Brian Nielsens bil, det der. Frederik, kom nu, jeg er tom. Hej, vi skal til Dirty Girls Production. Den i Køge? Ja. Skal jeg lave porno? Nå, okay, jeg synes også, jeg havde set dig før. Jamen, jeg har også været en del i fjernsynet. Nej, ikke dig. Er du også porno-stjerne? Nej, tennisstjerne. Du er sgu da reality-stjerne. Det lort, det gider jeg simpelthen ikke at se. Jeg forstår simpelthen ikke, man vil ydmyge sig selv på den måde. Jamen, jeg er også enig med dig. Jeg gider ikke lave mere af det lort. Altså, min forlovede siger også, at jeg er alt for god til at lave det der pis der. Så det er slut med reality. Jeg gider ikke mere. Du var da meget god i Diva & Jones. Ja, lige den der måske. Tak. Hvorfor skal du så med til pornooptagelse? Det skal jeg egentlig heller ikke. Det er fordi, jeg mistede min forlovedsring derude. Ja, altså. Det var fordi, jeg holdt polterappen. Og så lavede vennerne en afstøbning med min tissemand. Som ligesom var en lille gave til min forlovede, fordi jeg er så meget ude at rejse. Lille? Det var sgu da ikke helt lille. Og I er med på, at jeg lader taxameteret køre, ikke? Det er fint. Du lader det bare køre. Hej. Hej. Hvad så? Hej. Prøv en gang. Jeg ved ikke, om jeg har mistet min forlovelsesring her i går. Jeg kan simpelthen ikke finde den. Jeg ved ikke, om du har set den eller noget. Nej, det har jeg ikke. Du kan prøve at smutte ind og kigge ind i pikafstøbningsrummet. Jeg skal lige snakke med Laura, så kommer jeg ind. Sætter dig, vil du være? Hvis der har ligget en ring et eller andet sted, så tror jeg, at den er røget ud med skrabet. Du prøver at tage også den ring af. Jeg ved, hvis jeg tager den af, så glemmer jeg at putte den på igen. Det er simpelthen så dumt, altså. Men ved du hvad? Jeg synes lige, du skal prøve at kigge på din pik. Er den ikke flot? Nu er den meget fin. Meget fin? Det der, det er et pragt eksemplar. Det er den vildeste fucking pik. Fik du ringen? Nej, jeg fik den her. Er det din? Ja. Høj, prøv lige at vente her. Prøv lige at vente her. Hvad er der sket? Så er godt nok trist ud. Hvad er der galt? Hvad? Jeg blev helt lignet, hun har fyret mig. Jeg skylder 40.000 kroner væk. Det er bare noget lort. 40.000 kroner? Hvordan engang? Jeg har engang skyldt 25 millioner kroner væk. Det skal du ikke være ked af. Du har også Frederik Fetterlein. Hvad er jeg? Jeg er bare en dum porno-model. Prøv en gang. Hvis der er nogen, der er dum, så er det mig. Prøv at se her, hvad jeg har gjort. Jeg har klistret mig selv til med damenavne overalt. Sanne, Katja, Lulu, Pernille, Christine. Altså, hvem er idiot her? Ej, du ved godt, Pernille, det staves med to, eller ikke? Jamen, det kan også godt staves med idiot. Så, det skal nok gå. Det er så åndssvært, det her. Så. Op med humøret. Ej. Hvor fedt. Hvad skete der lige der? Hvor kom den lige fra? Ikke for at ødelægge den gode stemning, men den røg ud af hendes lomme. Jeg sagde, at det gjorde den ikke. Hvor fanden skulle den så være kommet fra? Jeg tror, den røg ud af mig. Røg ud af dig? Jeg troede slet ikke, vi havde været sammen. Du har jo bare givet mig fingre. Nej, min bog, der er det samme. Prøv lige at høre her. Min læge, han har sgu også have fingrene deroppe. Nu må du have kraft. Jamen, hvorfor helvede skal du overhovedet blande dig i det her? Det er også fuldstændig ligegyldigt. Det vigtigste er, at vi har fundet ringen. Vil du ikke have et lift? Nej, jeg skal alligevel den anden vej. Vil du også få den her? Hvad er det ikke til din kone? Min kone har mig. Hun har ikke brug for den her. Hey,
Penge, kammerat. Men kan jeg lige gå ind i huset og hente nogen? Skal du mig tilbage? Altså, taxameteret kører. Det er fint. Hvad skal jeg? Hvad sker der? Frederik, skrid for helvede. Brylluppet aflyst dit fucking barn. Skat? Simone? Nå, hvad? Yes! Hvad fanden har du gang i, mand? Sorry. Dårlig stil. Hun har en taxaregning. Vis ham lige videoen. Er vi enige om, det er dig, det her? Uffe? Hvad laver du her? Hvad tror du? Er det der, der kom ud? Det er det da. Jeg havde da lige skyldt mig en tjeneste derinde. Du er sgu da pænt af dig. Tak. Er du okay? Nå, altså, under omstændighederne er okay. Ja, men skal lige i gang, ikke? Skal lige i gang, ikke? Prøv at høre, jeg har været på Ekstrabladet hele morgen, og jeg sidder og kigger på den der video der fra Pollearmen. Det går fuldstændig amok. Folk er helt oppe at køre, altså. Hvad kan vi på at lægge sådan noget lort ud? Er du klar over, at der er 70.000 kliks på en time? Det betyder, at du er et viralt hit. Er du klar, hvor fedt det er? Det er sgu ikke noget viralt hit. Ved du overhovedet, hvad det er? Nej, overhovedet ikke. Prøv her. Den her reklameværdi, det er 10 gange bedre end alt det reality-tv, du nogensinde har lavet til sammen. Du er et geni. Du ved det bare ikke endnu. Og ved du hvad? Jeg skal hjælpe dig. Vi to, vi skal lave noget sammen. Og vi skal tjene nogle skillinger. Også to? Ja. Tror du, du har brug for en manager? Jeg har brug for at blive gift. Så må vi finde ud af det jo. Er hun sur? Jeg tror ikke, hun er superglad, vel? Så må vi jo få hende tilbage på den måde. Den her ydmygelse, den bliver vi simpelthen nødt til at vende til en giga motherfucking succes. Ikke? Op på hesten, fuld smadret fremad, tjener nogle skillinger, så kommer hun kraftigt med kravlet tilbage. Ikke? Jo. Prøv at champion står foran dig. Prøv at se mig, ikke? Du kan bare gøre det. Det er en mexikaner, ikke? Nu skaffer noget tøj til dig. Okay, fedt. Okay? Jeg tror også, jeg kom til at smadre Brian Nielsens bil. Ja, ja. Det finder jeg ud af. Jeg kræfter nogle 20, du. Ved du, hvad man kan få for en 20? Nej. En toast.